Vi har fandme fundet et hyggeligt sted at bo nu her. Det er fuldstændig vanvittigt sted der. Prøv at se her. Hernede har vi vores forhave. Og lige deromme der ligger en lille sø. Ja. Og hvad kigger vi ellers på? Vi kigger på et stort fjeld deroppe. Hvor solen lige er gået ned bagved. Og ja, der er godt nok en vej lige her, men det er jo meget lækkert at kunne parkere sine motorcykler. Der hvor de skal ligge. Time, og der er ikke kommet nogen endnu. Nej. Så vi tænker, vi vil slå vores telt op her. Det er måske lidt hårdt. Lidt muddy. Men enten var det sump, eller var det fjeld. Og det er sådan lidt blanding af begge dele. Så lidt af hvert, det er altid godt. Ja. Nej, men det bliver mega fedt. Det er et mega fedt sted, og det er første gang, vi skal sove ude i det fri. De har lovet en masse torden og mega meget regn. Men vi har kun set lidt regn. Ja, lige her på det sidste, i det her område, hvor vi skulle slå telt op, der begyndte det at regne jo selvfølgelig. Vi kan prøve at se, at vores motorcykler de er blevet godt beskidte. Men nu er det jo så holdt op med at regne, så det er jo fint. Rigtig offroad-agtigt det der. Ja, det kan vi godt lide. Ja. Der er jo milliarder af myg her. Overalt. Det må man tage med. Og Kristian han har smurt sig ind i noget meget kraftig myggespray. Det gør han gerne hver 5. minut. Jeg har så prøvet naturmiddel, og det er at spise hvidløgsspillere. Det må vi så se, om det virker. Jeg har ikke fået nogen myggestik endnu, men det er jeg heller ikke. Det skulle jo være, det sker. Ja, det er der ikke noget at sige til med det der kigt. Nej, men altså man er nødt til at købe noget, der virker, og det man kan købe i Danmark, det virker ikke. Nej, der er nemlig ikke det der DEET i, der er heroppe. Nej, det er nemlig rigtigt. I Norge og Sverige, der har de nogle rigtig gode mærker. Men lad os tælle det op. Lad os slå teltet op nu her. Lejer. Godt. Vi renser lige området her, det skal man altid huske. Til at lave lidt aftensmad. Som består af noget aspargessuppe. Er det ikke et meget, meget fint sted, at du sidder der og mad lige nu, Allan? Jo, det er, jeg tror det er Norges fineste steder, har jeg på fornemmelsen. Det er nok en af de fineste steder, jeg har været med til at lave mad. Det her, det går nok også til mig der. Det eneste det er, at der er lidt mange myg, men sådan er det jo. Sindssygt mange myg. Så ud til, at der kommer regn lige om lidt. Men så er det godt, at vi har vores præsending op. Det er super hyggeligt her. Min hjemmelavede hyldeblomstvodka. Super god. Den er god til sådan en lang, efter sådan en lang tur på motorcyklen i regnvejr og sol og ikke slud, men snod veje. Det var simpelthen så fedt. Så har man fortjent sådan en her. Myggene de kommer på at suge mit blod, men så blev det lige straffet. Af lighterens flamme. Så kan den lære det. Sidder vi lige og nyder det. Her, hvor vi har slået camp. Vi er gået lidt væk fra campen. For at nyde det gode vejr. Det regner jo. Der er bjerge, der er søer. Der er mystiske dyr rundt omkring os. Det er nu dag 5, og det er morgen. Det har regnet meget i nat.
Meget. Og der er vådt over det hele herude. Sumpet og moset og alting er vådt. Og vi har sovet herude i det fri et sted. Tæt på Hemsedal. Ja. Oppe i nogle søer. Vi håbede lidt på, at vi kunne komme til at fiske ned til de søer der, men der var så mange sommerhus og private veje, så man ikke kører nogen steder. Så det var lidt ærgerligt. Men der er en flod, en elv, der går igennem Hemsedal og nede ved Tub og nede i en anden by. Kan jeg huske. En anden by. Hvor vi tænker på at køre ned, og så vi kan få lov til at fiske. Måske overnatte dernede også. Det må vi lige se på. Der er ikke så mange ting, man kan gøre her, når det er så vådt. Altså, vi vil gerne vandre lidt rundt, men vi bliver fuldstændig drivvåde af det. Vi havde forventet, at der var så høj solskin herude. Men høj solskin i Norge. Hvem var det, der sagde, at... det ville regne hele tiden. Ja, det sagde du. Det sagde jeg. Og hvad er der sket? Ja, det har regnet hele tiden. Det regner hele tiden, ja. Hvad siger vejrudsigten en uge frem? Regn og torden hele tiden. Ja. Så det kan være, at vi skal slå vores telt op på en campingplads. Og så kan vi stå og fiske ved den elv, som der er ved siden af campingpladsen. Ja. Nu drikker vi lige kaffen færdig, og så tager vi afsted. Så tager vi afsted, ja. Du kan bruge den som regnjakke, når du cykler i København. Jamen, jeg ligner jo en eller anden. Prøv at se min røv. Det ligner jeg skidt i bukserne, er det så? Så, nu vil vi fortsætte vores færd over til det næste sted, hvor vi skal Nordpå. Vi skal til Hemsedal. Måske. Der er jo sket noget frygteligt her. Jeg synes, den lugter lidt af vodka. Din taske, pølsetasken. Kristian han havde jo taget 2 flasker rigtig gode vodka med, som han selv har lavet. Hjemmelavet. Hytte vodka. Ja. Og så da vi kommer hen til den hytte, vi skal sove i, lugter der af vodka. Og I kan så se, hvordan det ser ud. Det er et Glasskår over det hele. glasskår. Begynder at drikke det. Ja, det burde jeg næsten gøre. Og det var vores sidste flaske vodka, vi havde med. Og vi havde ikke engang nået at drikke 1 centiliter af den. Og så er den bare smadret fuldstændig. Det er virkelig surt. Som ved, så koster alkohol jo kassen heroppe i Norge jo. Så nu der står vi... den gode hygge. Ja, der røg den hyggeaften med den. Det var lidt ærgerligt. Det er fordi deres veje heroppe, de er så ekstremt hullet. Ja, der er rigtig mange det må være buler. derfra. Ja, det kan det godt være. Fordi kan du huske, vi kørte over et på et tidspunkt, hvor bare sagde bong. Ja. Der var virkelig mange buler i vejene heroppe. Ikke alle veje, men måske... Nej, Kristian. Du må da fandme styre dig. Det var fandme dybt, det der. Nå, altså det er jo ikke til at have noget med at gøre her. Okay, nu skærer du dig. Nu tror jeg lige, at du skal tage en cigaret eller et eller andet, og så lige tælle til 10, inden vi går videre med det her. Som I kan se, så regner det altid i Norge. Eller det gør det i hvert fald lige nu. Og det gjorde det sidste par dage. Og det gjorde det sidste par dage, og det skulle det også blive ved med. Så vi har igen lejet en hytte. Selvom det er mod vores vilje. Selvom vi hellere vil være ude i fri. Men altså det er, undskyld mig, men det er mega besværligt det der med at ligge ude i et skov, og lige snart det går ud af teltet, så er der bare mudder. Ja. Der kommer mudder i teltet, der kommer mudder overalt.
Det er svært at have med at gøre. Så sådan en hytte her, den koster vist omkring 300 kroner eller noget. Så, det er billigt, den er fin nok. Ja, den deler vi jo så i 2. Det er luksus for os. Ja. Så er der sådan små halvtag her jo, udover i forlængelse med hytterne, så man kan sidde. Så de har tænkt på, at det bliver regnvejr. Ja, så jeg her hænger min taske til tørre. Den lugter stadigvæk af vodka, men det er også okay. Ja, der var større rengøringsarbejde, vaskearbejde. Ja, for satan. Alle vores dåser tun, de skulle også lige vaskes. Ja. Ting hænger til tørre. Så godt som det nu kan tørre her i regnvejr. Med 100% luftfugtighed. Ja. Nu regner det endnu mere. Ja, nu regner det endnu mere. Det er en update på motorcyklerne. Vi havde lidt problemer med at få dem startet i dag. Både Allans og min. Ja, altså... De gad sgu ikke rigtig op i, selvom der var choker hele lortet på, så gad de ikke rigtig op i omdrejninger overhovedet. Og gik ud efter et par minutter. Underligt. Ja, det er som om, at den fugt der, det kan de ikke rigtig lide. Vi havde noget løgsuppe, og så købte vi nogle rejer. Så nu bliver det løgsuppe med rejer i og fløde. Får vi at se, hvordan det smager. Og så har vi jo købt nogle fiskekort, så vi skal ned og fiske senere i aften fra klokken 7 af. Det gælder 5 timer. Hvad så, hvis vi fanger noget? Hvad gør vi med fisk? Så enten donerer vi den væk til nogle meget sultne mennesker, eller så gemmer vi den i køleskabet, og så laver vi den til morgenmad. Så er vi ude at fange fisk, og Kristian han fangede en på 5 cm. Ja. Og jeg har en ørred, og jeg har fanget en på omkring 25 cm. Grænsen den ligger på 25 cm, og vi så er allerede på et bid efter 5 minutter. Så det er bare dejligt at stå her i Hemsedal med bjergene i baggrunden og stå og fiske i elven